Jeg er altså bare mega glad for alle jeres søde kommentarer. Og ja, jeg ville gerne lave en med Jørgen. Så torsdag den 3. juli 1873 døde den 58-årige husmand Tage Frandsen i sit hjem. Sønder Flamholts hus i Torslev Sogn, Dronninglund Herred ved Jørgen. Hustruen, den 45-årige Christiane Frandsen, havde igennem et stykke tid på grund af ægteskabelige stridigheder givet sin mand Tage Frandsen gift i maden, hvilket til sidst havde medført døden. Kort efter dødsfaldet blev Christiane Frandsen anholdt sammen med sin medskyldige elsker Niels, sigtet for giftdrabet på Tage Frandsen. Søndag den 3. juli 1873 blev Tage Frandsen begravet i Torslev Kirke. Torsdag den 21. marts 1940 overfaldt en 16-årig dreng en 12-årig pige i Gjølstrup. Derefter blev hun udsat for en sædelighedsforbrydelse, i det gerningsmanden voldtog pigen, inden hun blev kvalt. Fredag den 22. marts 1940 blev pigens lig fundet i en plantage syd for Hjørring. Mordet blev dengang kendt som Gjølstrup-drabet. Og ved retten i 1940 blev den 16-årige dreng idømt 8 års fængsel. Og så lige en lille kort ind, for torsdag den 7. februar 1991 under et drukgilde i Hjørring tog en 23-årig mand en kniv og stak sin 24-årige ven ihjel. Manden blev anholdt og sigtet for drabet. Han blev ved retten idømt 4 års fængsel for vold med døden til følge. Og så må jeg lige se, om jeg kan nå den sidste. For tidlig torsdag morgen den 22. maj 2008 blev den 17-årige Monika Sabine Skærbæk Olsen overfaldet af sin 30-årige ekskæreste Christian Hedemann Hansen i hendes lejlighed, altså ungdomsbolig på Katrinestræde 42 i Hjørring. Sygelig af jalousi trak ekskæresten Christian en kniv, hvorefter han stak Monika Sabine Olsen adskillige gange i halsen og på kroppen. Inden drabet var den 30-årige Christian sned sig ind i lejligheden, hvor hun lå og sov med sin nuværende kæreste på 21. Kæresten forsøgte desperat at standse den angribende Christian, men blev også nedkæmpet af ham. Efter drabet på Monika flygtede ekskæresten Christian fra stedet. Den 21-årige kæreste ringede omgående til politiet, som hurtigt kom til gerningsstedet. Kort efter blev den 30-årige gerningsmand anholdt ikke langt fra Katrinestræde. Han blev derefter torsdag eftermiddag den 22. maj 2008 fremstillet i et grundlovsforhør sigtet for drabet på Monika. Han nægtede sig skyldig. En mental erklæring viste efterfølgende, at Christian var sindssyg og skizofren med vrangsforestillinger. Onsdag den 4. juni 2008 blev den 17-årige Monika bisat ved Sankt Katrines Kirke i Hjørring. Onsdag den 20. maj ved byretten i Hjørring blev den 31-årige idømt forvaring på ubestemt tid på et psykiatrisk hospital.